processen har forslået dig op ihjel. Han er totalt grim. Han fortjener dig ikke. Han fortjener dig ikke. Han er mega grim. Så meget bedre end hende. Ja. Hvad var han drukket? Hvad vil du gøre ved? Jeg slår ham ihjel, sgu da. Ja, det forstår jeg godt. Giv mig den. For helvede. Jeg tror ikke, vi skal med, Rik. Vi kommer tilbage for at kigge til dig. Giv mig. Jeg synes også bare, det er totalt tavlet af Jason, at han bare har gjort sådan noget med det. Altså, prøv at tænke, hvor de har to børn sammen og alt muligt. Ja. Jamen, det er også været, altså, været blevet vred. Også mig. Seriøst. Bare vent og se. Nu er det sket. Ej, hvor er det godt! Hvad er sket? Ja, jeg har da blevet taget min hæv. Ja. Ej, hvor er det fedt. Ja, men jeg føler bare, at det er helt nok. Altså, han elsker jo mest mig. Altså, det må han stadig gøre. Altså, jeg ved ikke, hvad der gik galt. Jeg tror, han har fået sådan en midtvejskrise eller sådan noget. Mm. Ja, men alligevel, jeg føler ikke helt det her hævn, det er nok, fordi han ved jo, at han elsker mig mest, ikke? Så det er jo ikke rigtig sådan hævn, for han bliver jo ikke rigtig såret. Så jeg tænker sådan lidt, om jeg bare kunne glæde børnene. Gå efter børnene. Det var lige det. Det er mine ord. Lige det, du tænkte? Ja, ja. Det synes jeg er rigtig god idé. Skal dø. Ja, fordi så skal du heller ikke kigge på hver dag. Altså, det giver ikke nogen mening. Altså, arven, den er du også. Du kommer hele tiden til at se på ham, når du ser på dem, altså. Lige præcis. Du er sådan. Ved du hvad, og jeg synes, det er rigtig godt, at hun er væk. Hendes var også ikke. Ej, hvor det godt. Ja. Så står han heller ikke i vejen for dig. Okay, det. Det var lidt, han stod lidt i vejen, altså han blokerede ligesom det hele. Ja. Så mit barn, du er den sidste brik i hævnen over din far. Men mor, nej. Jeg beder dig. Du skal dø. I min favn, stakkels jeg, og bare kysse den endnu en gang. Ja, nu vil du kysse farven med de børn, du stødte fra dig. Jeg gjorde det for vores skyld. For vores skyld? Ja. Tror du selv, at jeg skal tro på det? Min arv. Jeg vil føre dem videre. Jeg vil gøre dem kongelige. Ja, og nu har du ikke nogen arv at føre videre. Det er jo kun godt for mig. Til at spørge dig om noget. Ja. Du kan jo godt lide at slå mange mennesker ihjel. Ja, det kan du tro. Hvad fuck er meningen? Ej, Sofie. Ja, hvad er meningen, hva'? Ja, hvad er meningen? Jeg kan godt lide det at slå børn ihjel. Ja, mand. Specielt børn. Ja. Og jeg kan rigtig godt lide at bombe fly. Skal mand. Og jeg kan rigtig godt lide at bombe fly. Ja, mand. Grunden til, at jeg godt kan det,
Det er sådan set fordi, at jeg kan godt lide adrenalin. Fordi hun er russer. Ja. Det er Putin. Bare lige, så du ikke... Det kan jeg godt se. Ja, der er sådan lidt... Ja, lige ud. Ja. Ej, jeg synes, at det er bare det totalt. Ej, hvad skete der? Take 418! Tag lige russisk, Putin. Det er sgu da ikke russisk. Der. Det er det nu. Vi klipper bare. Hold da magle.